Velkommen til en episode af Hvad er smagen? I dag skal jeg smage på den her Faxe Kombi, kalder de den, som jeg har fået fingre i. Der er altså 22% chance for, at der er passionssmag, 22% chance for blå hindbærsmag, 16% chance for melonsmag, 16% chance for kokos-rabarbersmag, 16% chance for vaniljesmag og 8% chance for salatsmag. Så ideen er, nu åbner jeg den. Og så smager jeg på den, og det skal lige siges, hvis jeg får den her salatsmag, så slutter serien altså. Og jeg kommer til at lave afsnit, hver gang jeg køber sådan en ny fætter af dem her. Så hvis det er salat nu, så kommer serien altså til, så kommer der ikke flere afsnit desværre. Men jeg ved ikke, jeg vil meget gerne have vaniljesmagen faktisk, som det første. Jeg vil gerne prøve at smage salatsmagen også på et tidspunkt, men måske ikke ligesom den allerførste, det vil være lidt træls. Okay, nu prøver vi. Ja. Ja, det var så første og desværre sidste afsnit af Hvad er smagen? Fy for helvede, der var noget rucola og noget der. Uha. Det blev desværre alt for den her gang. Der kommer ikke mere Hvad er smagen. Det ærger mig rigtig meget. Jeg tror bare, jeg går ud og kaster op, og så finder på et eller andet. At smide på YouTube. Vi ses.